Snestorm. En julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det er så 19. december i dag. Det første Maja gjorde, var at fortælle Raijin om alt det, der var sket. Det tog lang tid, og da Allian kom tilbage, var hun nødt til at starte helt forfra. Han gav hende et lige så stort knus som Raijin, og kom med mindst lige så mange afbrydelser. Hun fortalte dem ikke om sit navn. Hun følte, at hun skulle lade det være sin lille hemmelighed. Selv havde hun endnu ikke vendet sig til navnet. Hun tænkte stadig på sig selv som Maja, så den nød var ikke så let at ændre på. Maja havde stadig snifnukket i sine hænder. Allian og Raijin fortalte, at de havde prøvet at tage det ud af hendes hænder, imens hun havde været bevidstløs, men at det havde været umuligt. De var stadig i den store, glitrende, hvide grotte, og de to drenge havde lavet en lille lejr, så langt de nu kunne komme fra træet i midten af grotten. De havde lagt Maja på Lopis, for der havde ikke været noget blødere. Hvis bare de havde kunnet finde vejen hjem, så kunne de have hentet Majas tæppe, hun havde fået af pindsvinet. Hvor var pindsvinet egentlig? Allian var ude at undersøge den hvide grotte, de var i, og Raijin var blevet tilbage ved Majas side. Han pillede ved sine fingre, og irriteret lagde Maja en hånd på dem. Hun kunne ikke holde ud og se på ham gøre det. Hvem tror du dræbte min mor? Spurgte hun. Mest for at få hans tanker hen på noget andet. Det virkede. Det ved jeg ikke. Så vidt jeg ved, kunne alle lide din mor, sagde han, men Maja så, at han ikke fortalte det hele. Det var underligt for Maja at tale om sin mors død, for hun havde jo talt med hende efter hendes død. Men samtidig var det rart, at lige meget hvad der skete, ville hun kunne møde sin mor. Lige et øjeblik. Hvordan skulle hun kunne møde hende? Hvordan kom hun tilbage i snifnukket? Det er også meget sjældent, at de hjælper at blive dræbt. At dø af alderdom kan ske, men ligefrem dræbt. Straffen er meget værre, hvis man dræber en hjælper, forklarede han, og begyndte at pille ved sine fingre igen. Maja gav op med at få fingrene til at stoppe. I stedet fokuserede hun på snifnukket i sine hænder. Pludselig kom hun i tanke om noget. Raijin, da vi var i grotten, dagen efter du var kommet igennem snevæggen, sagde du undskyld for mine mareridt. Hvad mente du med det? Spurgte hun. Og Raijin så op på hende med et ryg. Fingerpilleriet stoppede. Jeg er ikke en skovånd som dig og Allian. Jeg hører ikke til et træ, men til et sten. Jeg har ganske vist et træ, men... sagde han og tog en dyb indånding. Jeg er en drømmer. Jeg kan få folk til at drømme det, jeg ønsker, med en lille smule træning. Drømmer er specielt. Der er ikke så mange tilbage. Jeg plukker drømmene på træerne, og det er bladene fra træet, min bluse er lavet af. Maja så forbavset på ham. Så du gav mig en drøm, men hvorfor lige det? Spurgte hun undrende. Raijins kinder blev røde. Jeg genkendte dig lige da jeg kom igennem snevæggen. Jeg ville så gerne have dig til at huske, hvem du var og hvem jeg var. Jeg er ikke så trænet med at indrømme, så mit ønske kom til at bryde ind i dine drømme, tilstod han og gned sig på armen. Maja træk på skuldrene. Hvorfor træk du egentlig ikke mig ud af grotten, i stedet for omvendt? Spurgte hun tænksomt. Raijin så kort på hende, før han grinede. Jeg prøvede, men du var så stærk og var nødt til at give op. Hans latter blev højere, og Maja deltog i latteren. Det rungede imellem grottevæggene, og Maja så en lille person i rødt vende sig om og gå mod dem fra den anden ende af grotten. Men Raijin, kan du gøre det igen? Få mig til at drømme noget, spurgte hun, og Raijin så tvivlsomt på hende. Måske. Du skal huske på, at jeg kun er lidt udlært. Har du noget, du meget gerne vil drømme om, så har jeg en bedre idé om det, sagde han, og Maja viftede med snifnukket. Han smilede og rakte ud efter det. Det bliver ikke så langt, så sig det, du vil hurtigt. Vi holder begge fast, og tænk på det, du gerne vil drømme om. Så slap helt af, helt af, mumlede Raijin, og Majas øjne gled i. Alt var et virvar af farver, og det virvlede rundt og rundt. Maja så forundret på det, imens det langsomt gled ind i hinanden. Langsomt blev der skabt en sneklædt lysning med grantræer hele vejen rundt. Overalt stod der sneskulpturer, og i det ene hjørne stod hendes mor og byggede en kanin af sne. Mor? Spurgte Maja, og hendes mor sprang op. Lejska? Spurgte hun og så sig omkring. Maja så forbavset på hende. Kunne hun ikke finde hende? Mor, jeg er lige her, sagde hun og så ned af sig selv. Men der var ikke noget at se. Hun spærrede forskrækket øjnene op. Okay, jeg er ikke her, mumlede hun for sig selv, men huskede, hvad Raijin havde sagt. Mor, du bliver nødt til at lytte. Raijin siger, at kun kan være her i kort tid, sagde hun. Og hendes mor stoppede med at se sig vildt omkring. I stedet vendte hun sig mod et tilfældigt træ. Maja fandt ud af, at hun kunne flytte på sig, og gik hen foran sin mor, som stod lige foran. Raijin? Han er også sådan en sød dreng, begyndte hun, men afbrød sig selv. Nej, fokus. Fortæl, Lejska. Kender du Raijin? Kender du også Allian? Spurgte hun, og hendes mor stivnede. Hun så alvorligt ud i luften, prøvede at se Maja i øjnene, hvilket var lidt svært, når Maja var usynlig. Lejska, du skal væk fra den dreng med det samme, så snart du vågner igen. Okay, mor, sagde hun hurtigt og tilføjede. Hvordan kan jeg se dig igen? Ved at tage snifnukker om halsen, selvfølgelig, svarede hun med et smil.
Hvordan kan det være, at jeg kunne høre mit navn, når du sagde det, men ikke Gud i verden, spurgte Maja. Fordi dette snifnuk er mig. Det er mine minder, en del af mig. Det vil sige, at regler i verden udenfor ikke virker. Derfor kan jeg gøre ting som det her, sagde hun med et smil, og fløj op i luften, imens hun hele tiden ændrede udseende. Maja kneb øjnene sammen. Hun sorterede ud i sine spørgsmål og valgte det mest presserende. Hvor er vinterhjælperen, spurgte Maja, og hendes mor spærrede overraskende øjnene op. Jamen Leiska, sagde hun stille. Det er du jo. I det, hun sagde det, begyndte farverne at flette ind i hinanden, og hendes mor blev visket ud. Det var så 19. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på marta.skov.dk.